Så kom hen. Den er sgu fin, den der. Du er dygtig. Kom herhen, mand. Giver ikke mere. Kan det ikke passe, du er træt? Hvad? Kan det ikke passe? Du er dygtig. Så kom med. Må jeg få den? Tak skal du have der. Må jeg få den? Ja, må jeg få den? Den er fin. Du er dygtig. Nu bliver du her. Det er godt.